Du skal drikke det her. Michelle. Jeg har her. Det er godt. Det er godt, Michelle. Kom på den længere ind over. På den længere ind over. Det er godt. Det er godt, Michelle. Bare bliv ved. Du får det meget bedre om morgenen, hvis du bliver ved. Hen der. Hen der. Godt. Skal jeg sådan smage? Jeg har lige smagt. Kom. Det er du bare ved. Spørgsmålet om vi skal tage en skosset af hende. Nej, Om på den nej, anden side, nej, om på lad den være, side. lad være. Fordi det stammer meget til kommer. Ja, okay, det er rigtigt. Kom, bare bliv ved. Bare bliv ved, Michelle. Bare bliv ved. Hvad? Det er dig. Er det? Nej, hun kommer lige om lidt. Så små. Hvad? Hun kommer lige om lidt. Hvad? Har du snakket med hende? Hun kommer kl. 11. Nå. Ja?